Hej og hjertelig velkommen til vores video i dag. Og i dag så skal vi lave en smagstest igen med alle mulige slik fra Grækenland, som han har været hen og købe. Hvis I ikke allerede vidste det, så er jeg Walter, han er Lionel, okay? Og I skal bare kalde mig JJ, okay? Ikke kalde ham DJ, kalde ham Lionel. Skal vi ikke bare hoppe direkte ind i det? Ja, det lyder som et jo. Ja. Først så starter vi med en sour pickle. Hvis I godt kender dem, lad os smage dem. Jeg tror, man skal... Okay, jeg vil gøre det bare sådan der, men må jeg godt gøre det? Ja. Sådan der. Og så klipper vi den over. Sådan. Så hælder vi lige picklejuicen ud. Ej, det ligner tis. Jeg starter med at smage. Skal jeg smage picklejuicen? Lad os smage dem. Han har ikke glædet sig til den her. Er det virkelig så dårligt? Okay, så er det min tid til at smage den. Smager godt. Smager af seriøst virkelig af syltede agurker. Smager Det er godt nok ikke sylt. Det er ikke slik, det her. Det er det i hvert fald ikke. Men det er Ved du hvad? Jeg rater den der 2 ud af 10. Jeg giver den 7. Og vi har vores vand, hvis vi har brug for det. Yes. For det stinker. Lad os få det væk. Sådan der. Det var den her. Yep. Nu skal vi videre til den her. Det er... Mentos. Hold lige. Det er den her. Mentos. Du stinker seriøst af syltet. Gør det? Ja. Men det er Mentos, hvor... Regnbuesmager. Med regnbuesmag. Og lad os prøve at smage dem. Okay, bare knæk dem direkte over. Nu tager en... Jeg skal lige... Og gå. And let's go back. Happy birthday. Ja, okay. 3, 2, 1. Ja, det er godt. Hyggeligt. Du kan lige bytte, du kan smage den her, og jeg kan. Den her smager bare af appelsin helt nu af. Min smager sådan af vindrue blandet med grøn æble på en måde. Den her, som jeg lige har fået, det er egentlig bare den citron, du vil få i en normal pakke. Altså, I skal ikke køre helt til Grækenland for at få jer mærke. I kan sagtens få dem i Danmark. Man kører ikke, man flyver. Ja. De her, Dem vil en 8,5. er helt 9. Og hvis I gerne vil se alt det, som vi skal lave i dag, eller spise, så kan I se det lige her. Nu er vi gået videre til sådan noget, der hedder popcorners. Det er chips, som der er blevet smidt i mikroovnen. Og så skal de så have den mere crunch. Det er meget specielt. Og vi har den... Ja, I kender godt de der riskiks. Riskiks. Det er en blanding af det og normalt tortilla-chip på en måde. Lad os smage. De er gode. Skal jeg lige prøve at putte dem i mikroovnen? Skal jeg prøve at putte dem i mikroovnen? Den kan ikke lide. Kan du lide den? Okay. Nej. Jeg prøver lige at putte den i mikroovnen. Det er bare fordi, at der skete ikke så meget ved dem. Skete ikke så meget ved dem. Men man ved jo aldrig. Smagen. Jo, det gør. Hold da kæft. Prøv at smage. Smag Jørgen. Han kan ikke lide dem, men det kan jeg. Så det er godt for mig. Ja. Jeg skal videre til næste. Den der, hvis jeg hæver det dem, det er en nuller. Nuller? Ja. Seriøst? Jeg synes, det er en 6'er. Ja. I ved sikkert godt, hvad Toxic Waste er. De kan rent faktisk købe dem i Danmark, men vi tager dem bare med, på grund af, at de smager godt. Ja. Jeg smager det. Hør. Okay. Flot. Han har en rød pæresmag, og jeg har en rød greb vindrue. Dem åbner vi lige hurtigt. Skal ikke have en rød pæresmag. Seriøst? Nej. Bare tag en. Hvad rød? Ja, okay, så lad os bare tage den. Bare tag en af dem. Vent da. Godt nok med at spise den indtil jeg kommer, okay? Hvad? Bumba. Og nu skal I bare lige vide, det her det er verdens sureste slik. Det var verdens sureste slik. Der har vi så det boyse. Jeg kan ikke få det ud for helvede. Du må gerne. Du har ikke tænkt dig at klippe den over, vel? Nå, jeg tror, du vil klippe bolden over. Her så har vi de 2 bolcher her. Lad os smage. Det er faktisk gode.
Især når man lige har slikket på dem lidt. Er de sure? Så sure er de heller ikke. Jamen, de smager godt. Ja, det smager godt. Det smager bare godt. Det er virkelig godt. Ja, men Den her, jeg mener, synes, I skal smage den. Jeg giver den en 7. 10 ud af 10. Jeg giver dem 7. 10 ud af 10. Jeg smider lige det her ud. Nå, vi skal smage sådan nogle... Hershey Cookies and Cream. ja, det er sådan noget chokolade på en måde. Ja. Har du den? Ja. Sådan. Så har vi sådan en her lille. Husk, hold den oppe. Smage. Jeg smager. Smager af Cookies and Cream. Smager Oreo. Ja. Det må jeg godt sige. Smager godt. Ja, det elsker jeg. 10 ud af 10. 9,5. Så, lad os gå videre. Så har vi nogle til jer amerikanere, kan tænke længe. Nogle Jolly Rancher gummies. Skal? Nej, det er bare ikke. Det ser simpelthen sådan her ud. Jeg skal smage. Og så som I kan se, så er der mange forskellige slags. Så vi tager bare en gul. Det er en, jeg tror det er en jordbærsmag, hvis I kan se den. Lad os prøve at smage. Og så er der... Ja, det smager af helt normalt vingummi, det der. Gør det det? Ja. Prøv at smage nu. Der er også sådan en her. Jeg har smagt den. Nej, du tog de andre. Du tog vandmelonen. Du fik vandmelonen her. De der, Ja. de giver jeg nok en... Jeg giver dem 8. Kan jeg godt sige. 6,5. Og jeg, som ikke kunne høre det, det er en 6,5. Ja. Jeg sagde. Og husk, hvis I nyder videoen indtil videre, så bare slå den subscribe-button så hårdt I kan. Og like selvfølgelig også. Det er helt gratis, og I kan altid ombestemme jer, hvis I ikke vil det længere. Nu skal vi smage sådan nogle Oreo, som der er for Japan eller Kina. Det er Kina, tror vi. Ja. Kinesisk. En anden, Kinesiske Oreos. hvis I kan kinesisk, så please fortæl os, om det er. Det er smag af vindrue og fersken samtidig. Det tror jeg bliver godt. Jeg ved ikke med dig, Leonel, men... Det er sådan en lille pakke lige her. Bro. Så de ser sådan her ud. Sådan her ud indeni. Lad os smage. Vis det. Lad os smage. Hold da kæft. Okay, det smager godt. Ja, er du galt, det smager godt. Selvom det er fra Kina, så smager det altså virkelig godt. Nå, okay. Perfekt, det smager godt. Det smager sindssygt godt. Ja. Hallo. Jeg rater den her 7. Jeg giver dem 11. 11 ud af 10. Det ser så godt. Nå, men lad os gå videre til det næste. Det er nogle jordbær KitKat fra Japan af. Det tror jeg så nok kommer til at smage dårligt. Men tror du det? KitKat med jordbær. Ja. Der er en smag fra Danmark, som der smager af popcorn. Altså, hvad er det for noget? Det ligner lidt en cheesecake indeni. Lad os prøve duft. Mor, jeg har duften. Smager det ikke? Jeg kan godt lide den. Smager lidt af, hvad det hedder? Jordbær. Ja, det smager jordbær. Men hvad er det der kiks hedder, som der smager jordbær? Sådan. Hold nu fedt, det smager jordbær. Men... Ja. Smager lidt næsten af et... Ej, det er ulækkert, når det er chokolade, der smager af jordbær. Ej, det er det i hvert fald ikke. Jeg elsker den levende. Ja. Det var egentlig alle snacksene fra i dag. Ja, jeg synes, vi er seje, hvis vi lige tager en Toxic Waste med. Ja, lad os gøre det. Bare lige for... Ja, som du ser videoen. For hyggens skyld. Ja. Vi tager en med... Jeg skal have den her med raspberry. Skal vi have den med cranberry? Hvad er raspberry? Det er hindbær. Hindbær? Yep. Bum. Skal vi bare? 3, 2, 1. Smager slet ikke af raspberry. Bare surt. Du okay? Er fint nok. Det er rigtig virkelig stærkt. Eller surt. Ja, jeg kan godt forstå, at vi er lidt stille, men det er bare fordi, det er sindssygt surt, dreng.
Det må jeg undskylde. Drenge og piger. Og jeg sveder. Ja, jeg skal lige. Det smager godt, det her. Ja, meget. Som sagt, alle jer, der ser den her video, giv det et like Og og subscribe. et subscribe. Hvis I ikke gider at give et subscribe. Så i det mindste bare please like. Det vil være virkelig sødt. Og selvfølgelig fastgør vi den, som der subscriber først på den her. Hvad? Den, der liker først på den her video, fastgør vi. Ja. Hvad fanden går det med? Ja, okay. Nå. Ja, det var jo sådan set det for i dag. Men Hvis I gerne vil have, tusind tak. hvis I vil have alt det her. Den her KitKat med jordbær. Det er Toxic Waste. Den her Kina Oreo. Så har vi den her. Jolly Rancher. Ja. Kom ind. Og så de her, Og de her oste. Tingeling. og de her Mentos her. Og så de her syltede agurker, som smager af. Så, fuck, den spiller. Nå for filen. Ja. Den lige inden vi slukker, skal vi så lige prøve at smage saften. Ja, det kan vi godt. Ret dårligt. Eller du smager bare. Ret surt, kan jeg sige. Men Hvis I vil have sådan en her, så skal I altid hælde saften ud. ja, god idé. Men tusind tak for at I så med på vores video i dag. Håber I subscriber os. Og Vi håber- er noobs. Og håber, I har en virkelig god dag. Vi ses! Og have en god dag.